Ja, du må undskylde den pludselige slutning. Man kun optage 15 minutter ad gang i det her program. Så jeg tager lige sidste afsnit helt forfra. Descartes er altså nået til, at det eneste, han ikke kan tvivle om, det er ham selv. At altså ikke hans krop, men at der findes noget, der tænker. Selv hvis han bliver narret om alt andet, så må der også være noget, der bliver narret. Så jeg tænker altså, at det, når han når frem til hans berømte sætning, cogito ergo sum. Her kommer lige sidste afsnit igen. Jeg eksisterede utvivlsomt, hvis jeg blev overbevist, eller blot jeg tænkte et eller andet. Men der eksisterer en bedrager, mægtig og uhyre listig, som anvender al sin opfindsomhed på altid at bedrage mig. Der er altså ingen tvivl om, at jeg eksisterer, hvis han bedrager mig. Men han bedrager mig altid så meget, han kan dog aldrig få en lid i, at jeg bliver til ingenting, så længe jeg tænker, at jeg er et eller andet. Han bedrager mig altid så meget, han kan dog aldrig få en lid i, at jeg bliver til ingenting, al den stund, at jeg tænker, at jeg er et eller andet. Efter jeg har tænkt nøje derover, og efter jeg omhyggeligt har undersøgt alt, så må jeg slutligt konkludere og anse for noget konstant, at sætningen, jeg er til, jeg eksisterer, nødvendigvis er sand, når som helst jeg udtaler den eller formulerer den i tanken. Og det er altså det, Descartes kommer frem til, er absolut sandt, ubetvivligt sandt. Ha' en god aften, vi ses i morgen. Jeg håber, at du bruger det her til noget.